Velkommen til Fresco Bar. Vi ligger på Medio af Søndergade i Horsens. Der er indgang i gården ved Løvmoda. På anden sal har vi et stort, lyst lokale med gode muligheder for mad, drikke og hygge, samt en god eftermiddagskaffe på terrassen. Her ser du et samlet overblik over vores café. Helt ude til højre ser du trappen, hvor du kan bevæge dig ind i vores café. Til højre ser du så vores loungeområde, hvor du kan sidde og nyde en god e-bog på en af vores iPads. Du kan også læse en af vores fysiske bøger, som står i reolerne. Du bliver måske lidt sulten og bevæger dig ind på midten, hvor du sætter dig ned ved et af vores caféborde. Her får du en sandwich eller andet godt fra vores menukort. Du kan også lytte til live, jazz og klassisk musik hver anden weekend her på scenen. Vi har også booking til udlejning af lokaler og bestilling af mad og drikkevarer. Helt ude til venstre har du et overblik over vores super lækre terrasse. Her kan du sidde med din laptop, da vi har gratis wifi. Fresco Bar er en nystartet virksomhed, som fokuserer på medmenneskelighed, social ansvarlighed, omsorg, økologi og sundhed. Kvinder bliver stærkt repræsenteret her, og deres aldersgruppe har en udstrækning fra 40 til 59 år. Vores omgivelser er hyggelige og kan bygge en god politisk debat op blandt kunderne. Vores økologiske varer rammer de grønne forbrugere og live musikken til de kunstneriske sjæle. Vores konkurrenter er Corfix, Gran, Horsens Bibliotek. Deres mål er at få flest mulige gæster ind i deres café. Deres målgruppe er bredere end vores, da de tiltrækker det yngre segment fra 20+. Deres styrker er, at de er veletablerede og kendte i byen. Deres svagheder er, at de måske har fået et dårligt ry, og at folk gerne vil prøve noget nyt. De reagerer ved at holde øje og måske efterligne i fremtiden. Vores målgruppe er primært kvinder i alderen fra 40 til 59 år, som har en god indkomst, som er miljøbevidste og kulturelle. Vores mål med markedsføring er at promovere os på Facebook, i avisen, i fitnesscentre og business to business. Vores tidsbestemte og realistiske mål er at stige 20% i omsætning og komme ud med overskud. De 4 P'er. Produkt. Vi har sendt spørgeskemaer ud til de steder, hvor vi vil markedsføre os. Markedsanalysen viste, at efterspørgselen på det sociale behov, god mad og drikke, vil være vores første prioritet. Pris. Prisen kalkuleres ud fra kvaliteten og mærket, heriblandt at det er økologisk. Promotion. Via vores markedsføring har vi valgt reklame, online markedsføring, butiksindretning, kundebetjening og business to business. Place. Den ideelle beliggenhed er vores, da vi ligger på Medio Søndergade, der hvor alting sker. Formulere budskab. Vores budskab er vores logo. Det er let og genkendeligt. Her ser du vores etablerings- og finansieringsbudget. Du ser også vores resultatbudget. Vores kontrol og opfølgning. Gennemførelsen af markedsføringserklæringen var en succes, da vi sidst på året endte ud med et overskud på 493.080 kroner og 83 øre. Her ser du et overblik over vores menukort. Vi har sandwiches, vi har salater, vi har tærter,
Vi har smoothies, vi har juice, vi har kaffe og desserter. Du kan finde os her. Vi har en hjemmeside, som du ser til venstre. Vi har en Facebook-side, som du ser her til højre.